Okay, Kai, vil du smage noget is? Vil du smage noget is? Det her. Kan du godt lide det? Kan du godt lide det? Er det god? En gang til. Og det er godt. Vil du have mere? Vil du have mere? Det kan du godt lide, hva'? Er det lækker?